Torsdagens rygtebørs. Bayern og Juve kæmper om Liverpool spiller 7:57. Iniesta vil ikke trække Real Madrid 7:28. Heynckes glæder sig over overlegent avancement 7:03 officielt. Marcus er ny Southampton boss 6:41. Conte Messi er verdens bedste 6:21. Messi når 100 mål i Champions League og sender Barca videre 14:03. Shakhtar forward undskylder bolddreng skub 14:03. Onsdagens rygtebørs. Verratti sender sin agent til Barcelona 14:03. Neymars far, min søns fremtid er i PSG 14:03. Juventus slår Cornelius og Atalanta nu 4 point for Napoli 14:03. Karantæner, hvem er ude 14:03. Kvartfinale klar, Bayern slår Besiktas til samlet 8-1 14:03. Både engelske ministre og kongehus boykotter VM 14:03. Overblik, her venter dramaerne inden slutspillet 14:03. Divisionsforeningen afviser taber snak, men forstår diskussionen 14:03. Optakt Randers FC OB 14:03. Vildt odds på Bayern München, som samlet vinder over Besiktas 14:03. Kort før retssag, Lyngby og ambulancefirma har begravet stridsøksen 14:03. Ferdinand har ondt af Sanchez, han er en skygge af sig selv 14:03. Officielt, sønderjyske udledt af midtbanespiller 14:03. Edmundsson rådde på bænken i OB, vi står alle som tabere 14:03. Skadet Harry Kane ude i flere uger 14:03. Efter pistolpræsidenten, FIFA truer græske klubber med udelukkelse 14:03. Ny Randers assistent vil hente såret trup op af hullet 14:03. Åge Heidt smider 3-5-2 i skraldespanden 14:03. Jamie Carragher fortsætter på TV3 Sport 14:03. FC Helsingør vender tilbage til eget stadion 14:03. Sky bekræfter Carragher suspenderet resten af denne sæson 14:03. Robin Olsen er på vej tilbage på banen i april 14:03. Dagens dobbelt under 2,5 mål mellem Juventus og Atalanta 14:03. Olafur Christiansen fortryder assistentvalg i Danmark 14:03. Carragher spiller for bliver troet på livet 14:03. Michael Gravgaard bekymret for kulturen i Randers FC 14:03. Ruben og Ribéry skal forhandle kontrakter med Bayern München 14:03. Cornelius, noget andet at spille med Tialini på nakken 14:03. Prøv målmand i AC Horsens gav fin indtryk i reserveholdskamp 14:03. Chelsea kæmper også for nationens ære 14:03. Manuel Neuer regner med comeback i denne sæson 14:03. Barcelona-stjerner er blevet klar til Chelsea-opgør 14:03. Dagens spilforslag, Chelsea presser Barca på hjørnespark 14:03. Søren Pedersen om Randers ansættelse. Et spændende skridt for mig 14:03. Randers ansætter tidligere anfører som Gravgaards afløser 14:03. Avis Sam Allardyce vil have Phil Jones til Everton 14:03. Tim Sparv sprudlende FCM har en god chance for guld 14:03. Parken Riemann køber aktier for anden dag i træk 14:03. Spilforslag til Champions League. Bayern lader Besiktas komme til 14:03. Mourinho, Liverpool har Champions League, men ikke FA Cup pen 14:03. Simon Kjær, Manchester United spillede ikke deres bedste kamp 14:03. Soor scorede for Cardiff 13:03. United måler livet til Sevilla 13:03. Company, vi får kun chancen en gang i livet 13:03. Lønstrup sigter efter sig er mod FCN 13:03. Ny FCK målmand, vi er mennesker og laver fejl 13:03. Trods taktisk ulempe, Kent Nielsen vil vinde i Randers 13:03. Bachmann bliver til Batman, venter på maske 13:03. Top 10 spillerne med de længste ubesejrede stimer i Premier League 13:03. Skadeshelvede i FCK, der må være noget galt med mælken 13:03. Galas rådgiver AC, sådan bliver du mere som John Terry 13:03. Parken Riemann køber aktier igen 13:03. Landstræneren Durmisi skal forstå, han er forsvarsspiller 13:03. Vind lækkert smart TV, deltag i konkurrencen nu 13:03. Superliga boss Rose og Brøndby fans helt enestående for dansk fodbold 13:03. Video Rasmus Bertelsen taler ud om krisen i Randers 13:03. FCM stopper og frygter længere pause 13:03. Bøjlesen vil bevise, og han skal forblive på landsholdet 13:03. Har det hellere Jakob Poulsen end Nørgaard og Jensen 13:03. Superligaens bedste sjældent succes for Åb 13:03. Skrætdebut, se den nye FCK-keeper stribe af fejl 13:03. Hvem bliver ny træner i Southampton? Her er bookmakernes bud 13:03. Dagens spilforslag, Cardiff marcherer mod Premier League 13:03. Fem angribere kæmper om prisen som europæisk topscorer 13:03.
13.03 VM-opvarmningen skydes i gang. Her er Harrets udvalg. 13.03 Dagens dobbelt. Aston Villas år KPR. 13.03 Andrija Pavlovic sat af i FCK. Han træner ikke godt nok. 13.03 Sevillas skrøbelige defensiv koster igen på Old Trafford. 13.03 Ligastats effektive FCK og Åb samt sprinterne fra Farum. 13.03 Liverpool høvler pengene ind via Champions League. 13.03